Og så skal vi byde velkommen til dig, Nicky Bertelsen. Tak for det. Du er medarrangør og frivillig på noget, der hedder Storstrømmen Mesterskabet. Det er nemlig rigtigt, ja. Hvad er det for noget? Jeg er ansat i et projekt, der hedder Restart Lindholm, og vi har i samarbejde med DGI lavet de her Storstrømsmesterskaber, og det skal foregå ude i Lindholmscenteret, ude på parkeringspladsen, ude ved butikscenteret, ja. Og det er den 10. juni, ja. Men allerførst, Nicky, hvad er Restart Lindholm? Kan jeg godt tænke mig lige at høre kort. Restart Lindholm, det er et socialt boligprojekt, som er lavet for 4 års tid siden, ude i Lindholmscenteret, ja. Og jeg er ansat på børne- og ungeområdet derude. Okay, men hvad går det ud på, det her med restart, altså genstarte Lindholm? Er det gået i stå derude, eller hvad? Nej, det er ikke gået helt i stå. Tværtimod, så er der rigtig, rigtig meget gang i den derude. Vi er ansat til at skabe et bedre område derude, for folk til at synes, det er et super fedt område, og for folk til at gerne ville flytte til Lindholmscenteret. Er det fordi, det har haft et dårligt ry, eller hvad? Det kan man godt sige. Med rette måske, eller hvad? Både og. Der går mange rygter, og der er nogle rygter, som er hold i, og nogle er der ikke hold i. Men Lindholmscenteret, det er et rigtig, rigtig godt sted at bo, og det er det, vi gerne vil have frem i verden. Det er et godt initiativ. Men så er der jo det, der hedder Storstrømmesterskabet, ja. Som er en udløber af det her Restart Lindholm. Hvad er det for noget? Vi har i samarbejde med DGI lavet den her fodboldturnering, og det skal så foregå den 10. juni på butikscenterets parkeringsplads. Der kommer til at være en masse forskellige ting den dag. Blandt andet den her fodboldturnering. Der kommer til at være en basketballturnering også. Man kan tilmelde sig på dagen. Fodbold? Der er jo ikke så meget plads der på parkeringspladsen eller hvad? Nej, hele fodboldpladsen, eller parkeringspladsen, den bliver ryddet den dag. Okay. Og så bliver der stillet 2 store fodboldbaner op der. Der er faktisk plads til dem. De kan lige være der. Vejen bliver lukket af. Vendsysselvej bliver lukket af, hvor der bliver sat en masse forskellige. Der bliver sat en svævebane op og en stor hoppeborg, og der kommer noget klatrevæg, og der bliver sat noget fartmål og sådan nogle forskellige ting. Så der skal nok blive plads til det hele. Det kommer til at blive trængt, men det er der. Og noget danseopvisninger der også, har jeg hørt noget om? Danseopvisning. Katrine Bonde, den lokale Vild med Dans stjerne, kommer ud og danser Zumba kl. 12. Og kl. 2, der kommer hendes dansehold for Nykøbing Sportsdanserforening, som hun træner, kommer ud og laver en opvisning i det kl. 2. Det der Zumba, er det noget, man så kan komme til at deltage i, eller er det en opvisning? Zumba, det er noget, hele pladsen deltager i. Så der bliver sat musik på, og hun vil være instruktør, og så er det om at komme i gang med at ryste hofterne den dag. Okay. Nicky, det her fodboldturnering, der er, det er noget, der hedder street soccer, ikke? Det er nemlig rigtigt. Hvad går det ud på? Er det egentlig bare, at det er en mindre bane, eller... Street soccer, det er en fodboldturnering, hvor man er 4 på banen. Det er faktisk et kvalifikationsstævne til Danmarksmesterskabet i streetfodbold inden for DGI regi. Okay. Og det kommer til at løbe den dag, ja. Og man kan jo tilmelde sig med sit eget hold. Det vil sige, hvis man er 4 fyre eller friske piger, for den sags skyld, eller blandet, så kan man melde sig til på det her. Det er nemlig rigtigt. Inde på DGI's hjemmeside, hvis man går ind på DGI og trykker til under fodbold, så kan man læse og se meget mere omkring det. Der er 3 rækker for drenge, noget uge 13, uge 16 og plus 17, og så er der en uge 14 række og uge 15 række plus 15 plus for piger, og der kan man gå ind og tilmelde sig. Det er altså inde på DGI's hjemmeside. DGI, du går ud fra DK, ja. Eller hvad? Ja. Ja, okay. Men det er jo den 10. juni, det foregår, og der er jo nok noget frist til tilmeldingen her, hvis man skal være med til at spille basketball og fodbold. Det er rigtigt. Man skal være lidt hurtig på tasterne. Man skal inden søndag den 3. også helt okay. Juni skal man til fodbolddelen være tilmeldt. Og basketdelen, der møder man simpelthen op på dagen, og der møder man op, det er 3 mod 3 turnering, så der skal man have 3 mand i basketturneringen, ja. Og der møder man op på dagen kl. 10, så bliver man skrevet i turneringen, og det koster 50 kroner at tilmelde sig basket, og 150 fodboldturneringen. Det er jo ikke meget, det er for et helt hold altså. Det er for et helt hold. Ja, herregud. Det er jo ingen penge. Det er ingen penge, nej. Og så kan man jo også, selvom man ikke måske er til Zumba selv i hvert fald, eller fodbold og basketball, så kan man jo altså møde op derovre og se på begivenhederne og hæppe med. Det kan man nemlig, og vi har simpelthen været så heldige, så butikscenteret, alle butikkerne holder faktisk åben den dag og kører med en masse gode tilbud. Der er bageren og fiskeforretningen, der er kiosken, Kiko Bar, tænder op i grillen derovre, pizzerier har åben. Så der kommer til at være rigtig gang i den, og med en masse gode tilbud i butikscenteret derovre.
P-pladsen Lindholm Centret i Nykøbing den 10. juni fra klokken 10 til 18. Det er korrekt. Nicki, du skal have rigtig god fornøjelse med arrangementet, og tak for besøget. Tusind tak, og tak for at komme.